Pedersen har taget sin hund Sika med til kontrol. Den har haft kræft og er blevet opereret for 2 uger siden. Jeg har det skidt. Jeg var så bange for at miste ham. Så han har kostet mange penge. Jeg har haft et mistanke om den, fordi Sika han har en meget, meget tynd pels. Han ser jo ikke normal ud i pelsspidsen, når man kigger på ham. Og så har han været lidt buttet i hans forhud og har lidt begyndende, dannelse af brok under hans endetarmsåbning. Jeg tænker, der må være noget galt. Og så har vi scannet ham også 2 og fundet frem til, at hans prostata var slemt forstørret. Han havde også lidt svært ved tis, er det ikke rigtigt? Jo. Og så har han en knude liggende i bugen. Så han er blevet opereret og har fået fjernet en knude. En ultralydsscanning skal vise, hvordan det ser ud inde i Sika efter operationen. Og så har vi prostata, der kommer her. Ikke? Med sådan en tydelig, cystedannelser i. Det tager jo et par måneder, derfor siger vi, at vi venter lige med at scanne til om 3 måneder, fordi det tager altså tid for sådan noget her, hvis vi skal se, om det falder til ro, ikke? Ja. Ikke? Imens skal Sika på kur. Han får hvalpefoder, så han igen kan komme på højkant. Og velkommen til Birgit Pedersen.